Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave mine opbrugte produkter 6. Og jeg har en hel masse, jeg gerne vil fortælle jer om. Og der er nogle makeup produkter, og så er der nogle beauty. Inden jeg lige går i gang med mine skønhedsprodukter og min makeup, som jeg har brugt op, så vil jeg gerne snakke om et par sko. Fordi at de her sko, der har jeg simpelthen brugt op, fordi jeg har nemlig slidt dem. Og de begynder at gå ondt og gå endnu, så nu tænker jeg, at nu skal de bare ud. Det er første gang, jeg har et par sko med i mine produkter, jeg brugt op. Men det er simpelthen fordi, at sidst jeg slid et par gummisko ned, der ville jeg rigtig gerne have dem med i min video. Men jeg glemte det, og jeg kom til at smide dem ud. Så jeg kom ikke rigtig til at snakke om dem, fordi det var faktisk en af mine yndlings sneakers, som jeg havde haft. De her sneakers, de er fra Message, og det er nogen, der har købt en eller to sommer siden. Og jeg har gået i dem hele tiden i sommerperioden. Og jeg har endelig taget dem frem i år, og så har jeg fundet ud af, at de havde et kæmpe, kæmpe hul. Og de havde et kæmpe hul helt ned i sålen, så det dur ikke, at jeg gik i sådan nogle her sko her. Men ja, de er simpelthen helt vildt slidte her ved storetåen, og min storetå begyndte at gøre ondt, når jeg gik i dem, så tænkte jeg, at det går simpelthen ikke det her. Så jeg går bare i min Converse, og det er helt, helt fint. Men jeg købte dem her i Message, og jeg synes, de var rigtig, rigtig fede på grund af det her stof. Fordi der er det her mønster, og jeg kan helt vildt godt lide det. Og så ligner det, at den har en ret stor plateau, hvilket jeg også rigtig godt kan lide. Men selve bunden, den er nok halvdelen af det her hvide gummi. Alt i alt, så er de her sindssygt gode at gå i, og Message laver nogle umiddelbart rigtig gode sko. Og jeg gav 200 kroner for dem her cirka på tilbud. Det er nogle fornuftige priser, der faktisk er inde i Message, ellers så kan jeg i hvert fald anbefale Deichmann, som nok har noget lignende, eller også har H&M nok noget lignende også. Eller Trend Accessories, de har også nogle, der ligner den her, i den her stil af form af gummi. Så nu skal vi i gang med mine skønhedsprodukter og mine makeup produkter, og ja. Jeg har brugt to hårshampoo, det er stadig ikke hårshampoo. Jeg har brugt to tørshampooer op, og den ene den er fra Batiste, og det er min fuldstændig yndlings tørshampoo. Den her den er til brunetter, altså medium og brunetter af Hint of Color, hedder den her. Og den er på 200 ml, den koster ca. 39 kr. Nede normalt. Det er en virkelig god pris i forhold til, hvor meget man får. Fordi man får de her 200 ml, hvilket er meget, meget stor størrelse. Jeg elsker dem her, fordi at de her de kommer med et brun kast i dit hår, i stedet for den der hvide spray, som dem med duft, de har. Og det fungerer bare ikke for mig, fordi at, så får jeg det der halvgrå hår, og lige meget hvor meget jeg arbejder det ind i mit hår, og rerer det bagefter, det fungerer bare ikke for mig. Jeg går altid tilbage til dem her, og jeg kunne godt finde på at bruge dem, der er måske en tand mørkere, fordi at jeg har helt mørkt hår. Men lige nu, der har jeg stadigvæk en backup af den her, så jeg behøver ikke købe nogen lige pt. Men jeg håber snart normalt, de får dem her på lager igen, fordi de sidste 3-4 gange, jeg har været nede normalt, der har de ikke haft dem. Jeg har nemlig købt dem her på Nice her, så der kan man også godt få dem til 39. En anden tørshampoo, jeg har købt op, den har jeg også købt ind på Nice her, men jeg har også set, at man godt kunne få dem nede normalt. Og det er Aussie's Miracle Dry Shampoo Mega Instant. Og den er på 65 ml, så det er en slags rejsestørrelse, kan man godt sige. Jeg mener, man godt kan få dem i en større størrelse, og de er måske lidt dyrere end Batiste, jeg er ikke helt sikker. Men det er nogenlunde samme prisklasse, måske lidt større. Eller lidt højere hedder det. Ja. De har ikke noget hvid kast eller brun kast eller noget som helst i dit hår. Det er helt gennemsigtigt, hvilket jeg er stor, stor fan af. Dog synes jeg, at den forsvandt meget, meget hurtigt i forhold til, at jeg kun har brugt den én gang. Så jeg kan ikke rigtig forstå, at jeg måske har brugt så meget her på én gang. Det synes jeg ikke virker så sandsynligt. Men jeg kunne helt vildt godt tænke mig at prøve den her igen, fordi jeg følte ikke rigtigt, at jeg har noget indtryk af den andet, end at det var gennemsigtigt produkt, der kom ud af den, hvilket jeg er helt vildt fan af. Så lige inden jeg skulle filme den her video, så har jeg simpelthen brugt en hårspray op, og jeg går aldrig igennem hårspray. Det er virkelig, virkelig sjældent, jeg går igennem hårspray. Den her, den er fra Schwarzkopf, og det er deres Poly Swing Hår Spray. Og den er med en volumen på 3, og der står extra strong. Jeg kunne godt tænke mig at prøve en med 4, fordi at jeg synes ikke, at den holder helt vildt meget, men den holder. Jeg kunne godt tænke mig lidt mere styrke i den. Den her den er en størrelse på 250 ml, så det er en meget god stor størrelse hårlak. Jeg er helt vild med dem her, og jeg har haft et par stykker af dem her, så det er helt klart en, jeg vil gå tilbage til.
Lige nu der har jeg en anden en, en pink en, der nok er for godt to be, jeg er ikke lige helt sikker. Men den glæder mig rigtig meget til at prøve nu, fordi den er også ret stærk i holdbarheden, eller hvad hedder det, hold. Jeg har brugt nogle vacuumballer op, og de er for budget, og der er 120 stykker i, og de koster mellem 7-8 kroner. Og ja, de er bare vatmodeller, og de er rigtig, rigtig gode. Det er nogle af mine yndlingsvatmodeller, og ja. Lige nu der er jeg ved at teste dem for normal, og de er faktisk okay. De separerer sig lidt, så jeg ved ikke helt, om jeg vil købe dem. Men det her det er klart nogle, jeg vil gå tilbage til, og jeg køber dem her i Føtex. Så har jeg nogle vådservietter her fra Extra, og det er nogle, jeg har købt i Kvickly, fordi jeg gerne vil have nogle vådservietter, jeg kunne rense min swatches af med, efter jeg har lavet en video. Eller også om morgenen, hvor jeg bruger nogle color tattoos, hvor jeg nogle gange stikker min finger ned i den. Og så har jeg det på fingrene, og så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Så der tager jeg en vådservet frem, eller hvis jeg har concealer eller foundation på mine hænder, så kan jeg også godt finde på at tage det af der. I den her pakke, der kommer der 72 styk, hvilket er virkelig, virkelig meget, fordi jeg tror, den har holdt mig i 3 måneder, den her pakke. Og lige nu, der har jeg købt en ny en, hvor der er en plastiklukning, så jeg håber, at den er lidt bedre end den her. Så den her, der er der bare det her almindelige klister, som til sidst, der kunne den ikke lukke, så ja. Men jeg vil helt klart købe dem her igen, fordi de var faktisk rigtig gode. Så har jeg nogle renseservietter til mit ansigt, og det er dem fra Purex, og de hedder bare Daily Control, og det er dem, jeg køber normalt. Dem køber jeg til 9 kroner, og jeg synes bare, at de er helt vildt gode, og jeg synes, de er lige så gode som dem fra Nivea. I den her, der kommer der 25 stykker i, og det er bare den normale mængde, der kommer af renseservietter. Jeg kan helt klart anbefale dem her, fordi de er faktisk lige så gode som nogle helt almindelige renseservietter. Og det er bare en bonus, at de er så billige. Jeg har en shampoo her, og den er fra L'Oréal Paris. Det er deres Elvital Color Wipe Shampoo. Og jeg hader den her. Jeg kan virkelig ikke lide den. Den begynder at udtage mit hår, så den her, den skulle jeg bare igennem hurtigt. Det kunne ikke gå hurtigt nok, og jeg vil ikke købe dem her igen. De her, de er til farvede hår, og jeg synes, de holder fint på mit hår, men det udsætter bare mit hår, fordi at jeg var nok ved at blive immun overfor dem, fordi jeg hele tiden brugte den her shampoo. Og ja, lige nu der bruger jeg nogle fra Tresemme, og jeg er helt vildt glad for dem. Og ja, jeg kan ikke rigtig sige mere om den. Jeg kan ikke rigtig lide den, og jeg havde ikke lyst til at købe den igen. Så har jeg en håndcreme her fra en, jeg fik i en gaveæske sammen med en parfume. Og det er en fra David Beckham, og han har kaldt den Intimately Yours Beckham. Jeg er ikke lige helt sikker på, hvordan man udtaler det, men den er i hvert fald den her guldindpakning. Selve indpakningen er jeg ikke så glad for, fordi at det er sådan en tube, man skal klemme ud af. Men når man så kommer ned i bunden, så begynder den at bøje, og låget er bare svært at skrue på, og nej. Den duftede fint nok. Det er en lille duft, jeg ikke rigtig sådan kan beskrive. Jeg kunne lige få lidt ud på hånden her. Jeg kan godt mærke, at den er meget, meget sådan flydende. Så det var nok godt, at jeg fik den her brugt op. Den er den var i mit project pan, og det er mange af de her ting, der kommer nu. Så har jeg en body lotion fra Dove, og det der Silky Nourishing Body Cream. Og jeg elsker den her body lotion. Den er virkelig, virkelig god. Og den dufter. Den dufter rigtig, rigtig godt, og jeg kan godt lide, at den kom i sådan en bøtte. Det var lidt noget andet end de der tuber, man skal klemme på. Så det var dejligt med noget lidt andet. Jeg er ret sikker på, at jeg havde den her i min marts-favoritter, så tjek den video ud, hvis du ikke allerede har gjort det. Så snakker jeg lige lidt mere om den. Men jeg kan helt klart anbefale den her body lotion, den er ret god. Så har jeg den her, og det er en aluminium chlorid liniment medic 20%. Svedhæmmende deodorant. Det er sådan en antideodorant, hvor at, jeg bruger en gang om ugen, fordi at jeg har et svedproblem under min arm, og det er vist noget, jeg har arvet. Så det her det gør sådan, at jeg ikke sveder så meget under armene, hvilket har været et meget stort problem for mig, da jeg var mindre. Efter min mor hun har introduceret mig for den her, så kan jeg simpelthen ikke leve uden. Jeg har allerede købt en ny en, den koster omkring de 60-80 kroner nede på apoteket, og det er i håndkøb, så du kan sagtens bare gå ned og købe den. Jeg kan klart anbefale den her, hvis du har de samme problemer med at svede rigtig, rigtig meget under armene, og det er sådan i store mængder, så prøv at overveje det. Så har jeg, jo inden jeg kommer til parfume og makeup, så har jeg lige en hårprøve, jeg gerne vil snakke om, og det er fra Schwarzkopf, og det er deres Natural and Easy linje. Den her farve, jeg har fået farvet, den er i nummer 570, ægte kastanje mellembrun.
Jeg har blevet købt dem her på tilbud i Matas. Ellers så kan man købe dem til nogenlunde samme pris nede i normal, og det er mellem 50 og 60 kroner. I forhold til hårfarvemærker, så foretrækker jeg Schwarzkopf eller Garnier, og det er simpelthen fordi, at Loyal, det har mig og Maren, vi har haft nogle få problemer med Loyal før. Så det er simpelthen Schwarzkopf og Garnier, jeg foretrækker, og det er også dem, der er billigst. Jeg har den her deo fra Hugo Boss, og nej, den har jeg ikke lyst til at købe igen. Den var også en del af mit Project Pan, og det var simpelthen fordi, jeg ikke kunne lide duften, når den var ved at være for gammel, og jeg gad ikke rigtig bruge den, fordi jeg ikke kunne lide den. Men nu er den væk, og jeg glæder mig så meget til at bare få den ud, og den ender i skraldespanden, og den bare er væk. Så nej, ikke nok høre, jeg vil ikke købe den her igen, og jeg kan simpelthen ikke lide den, og jeg har ikke lyst til at åbne den, fordi jeg kan huske, sidst jeg åbnede den, der var den tør, så der røg flere ud over det hele. Så nej, jeg kunne ikke finde på at købe den. Lad os tage parfumer. De her to parfumer, de er begge to fra Christina Aguilera. Den hedder Inspire, og det kommer i sådan en lille fin flaske. Den er rigtig, rigtig sød. Jeg har set, at man kan købe den her i normal. Og den er måske lidt større flaske end den her. Men det er en meget sød duft. Og den er på 50 ml, og jeg kan rigtig godt lide den her. Jeg vil nok ikke købe den igen, men det er fordi, jeg har en del parfumer, jeg gerne vil igennem. Så måske en gang, hvis jeg bliver fristet af den i normal eller et andet sted, så kan jeg godt. Den her parfume fra Christina Aguilera, den hedder By Night, og det er en meget sød duft. Og jo, den er meget, meget mere sådan sliksød i forhold til den anden, lige vist. Og den er vist også på 50 ml, så den vil jeg nok hellere købe, end jeg vil købe den anden. Fordi jeg er lidt mere til de der søde dufte. Og ja. Jeg har også set, at man kan købe den her i en hvid format, nede i normal. Jeg ved ikke, om det er den samme. Jeg har ikke lige helt kigget det, men jeg har lige skimtet det. Og ja, jeg vil nok også godt købe den her igen, når jeg engang kommer igennem nogle af mine parfumer. Jeg håber lige, at jeg kan nå at snakke om det her makeup, inden mit batteri det løber tørt. Så. Jeg har to mascara her, og den ene den er fra Max Factor. Det er også en, man kan købe normalt, har jeg set. Og det er deres False Lash Effect Full Lashes Natural Look Mascara. Og jeg var faktisk rigtig stor fan af den her, indtil den tørt ud selvfølgelig. Og den tørt lidt ud før tid, hvilket er lidt træls. Men den har den her rigtig, rigtig store børste, og den ligner lidt børsten, som Maybelline's The Rocket Mascara den har. Hvilket jeg godt kan lide, fordi jeg har store øjne, og så passer den slags store børster ind i mit øje. Så det passer meget godt med mine vipper. Jeg kan godt lide den her mascara, fordi den giver fyldige og lange vipper, hvilket jeg er stor fan af, og hvem er ikke stor fan af det. Den koster omkring de 100 kroner, fordi at jeg har set den nede i normal, hvor man også kan købe den sorte version her, som jeg også helt sikkert gerne vil prøve. Jeg kunne helt sikkert godt finde på at købe den her igen, og jeg kan klart anbefale den, fordi den er rigtig, rigtig god mascara. Den anden mascara, jeg har, det er fra Lancôme, og det er deres Hypnose Doll Eyes Mascara, og den har også en lidt speciel børste. Den har en lidt bredere børste inderst, og så går den sådan ud i en spids. Den her mascara, den var rigtig, rigtig god. Jeg kunne rigtig godt lide den. Den gav mig store, fyldige vipper. Den gav også bare længde, og mine øjne, de var faktisk rigtig, rigtig flotte. Men jeg lod mærke til, at den dryssede, hvis jeg puttede den på den mine nederste vipper, så jeg brugte den kun på min øverste vipper, hvilket den også var super, super god til. Jeg er lidt splittet, om jeg vil købe den her igen, fordi at den koster. Jeg har ikke lige set, hvad den kostede, men jeg kunne forestille mig, at den ikke var billig. Også fordi det er Lancôme, og Lancôme plejer ikke at være billigt. Men ja, jeg er generelt bare lidt splittet, om jeg vil købe de der high-end mascara, fordi at jeg synes, at for eksempel den her, den fungerer lige så godt som den her, bare på en lidt anden måde, men de fungerer lige så godt. Så jeg er sådan lidt splittet, om jeg vil købe den til en høj pris. Ja, jeg ved det ikke rigtigt. Måske, hvis jeg engang får tid og råd, så vil jeg nok godt kunne købe den her igen. Okay, mit kamera det døde, så hvis der er lige lidt en anden vinkel eller noget, så er det simpelthen derfor. Det var også en foundation, jeg havde i min Project Pan, fordi at jeg gerne ville bruge den op, fordi der ikke var så meget tilbage af den. Jeg er ikke nået til min Biokura læbepomade, og der er ikke så meget at sige til den her. Jeg er ikke så vild med den. Det var en gennemsigtig læbepomade, og det var en billig læbepomade. Det var simpelthen fordi, jeg bare lige manglede læbepomade, dengang jeg købte den. Men køber den i en trepak ned i Aldi, så ja, der er ikke så meget at sige til den. Den var også i mit Project Pan, så
Det siger også lidt om, at jeg gerne vil bruge den op. Jeg har stadigvæk en over skuffen, så det er ikke en, jeg vil lige gå ud og købe igen, bare lige så. En læbepomade mere, som jeg også havde i mit Project Pan til sidst, det er The Body Shop's Lip Butter i Chiromania. Det her, det er en super, super fin læbepomade. Der er ikke så meget at sige. Den var okay til at fugtgive mine læber. Jeg kunne bare ikke lide duften. Der er ikke så meget at sige til den. Altså, det eneste, jeg er blevet hooked på, det er simpelthen selve læbepomaden. At den er sådan okay fugtgivende, så jeg gerne vil prøve den med mango eller fersken, fordi det er min yndlingsduft. Så har jeg en lipgloss fra L'Oreal, og det er min første lipgloss, jeg har brugt op. Så det er super, super, super stort for mig, at jeg har brugt en lipgloss op. Det lyder helt sindssygt, fordi det føler jeg ikke, at der er ret mange, der gør. Men det er L'Oreal Paris Glam Shine Sorbet i farven Pineapple Sorbet. Så jeg er super, super excited over, at jeg har brugt den her op. Det er jo helt enormt meget. Det var en fin lipgloss. Den var en lille smule klistret, men det var ikke helt vildt voldsomt. Man kan vist købe dem hernede normalt. Jeg mener, jeg har set den her slags før dernede. Men det er ikke en, jeg vil købe igen. Men det er fordi, at jeg ikke er så meget til lipgloss. Så ja. Det var sådan en lidt guldagtig lipgloss. Jeg ved ikke, om I kan se det sådan på selve det produkt, der er tilbage i det. I derinde. Men det, jeg kan ikke få det produkt, der er rundt i siderne og inden. Men det er ikke særlig meget af det, der er tilbage. Men ikke en lipgloss, jeg har lyst til at købe igen. Det er det sidste ting, jeg har brugt op. Det er en eyeliner, og det er en af de første gange, jeg har brugt en blyant eyeliner op. Det her, det er en fra Wet n Wild, som jeg også havde i mit Project Pan. Og det er en helt sort eyeliner. Og jeg mener, den hedder, det er deres Kajau liner. jeg kunne nok godt have spidset den mere, men produktet det udtager simpelthen, så det røg ud. Så jeg kunne selvfølgelig ikke bruge den mere, når produktet røg ud. Jeg kunne helt sikkert godt finde på at købe Wet n Wild's eyeliner igen, fordi at de kommer i ret store blyanter, og så er det faktisk okay cremet, så det kunne jeg godt finde på at købe. Det var alt for den her video, jeg håber du kunne lide den, og jeg synes jeg har brugt rigtig meget op, og jeg har brugt rigtig meget, hvad hedder det, makeup op, og det er jeg faktisk rigtig, rigtig glad for. Jeg er lidt on the fence, om jeg skal starte nyt på Japan, det ved jeg ikke lige helt, om jeg vil. Men jeg kunne se, at de var ret populære på min kanal, så jeg kunne godt overveje det, men alligevel så er jeg også bare stresset, fordi at jeg går meget ind i eksamensperioder nu her, fordi at jeg bliver student inden sommerferien. Så der kommer meget, og der sker rigtig meget, så jeg ved ikke, om det er for stressende for mig. Jeg har planlagt at prefilme en del videoer, så jeg har noget at lægge op til jer, imens jeg har eksamener, og der er studenter og alt det der, fordi jeg har simpelthen, jeg tror ikke, jeg har tid og overskud til at filme, fordi at jeg skal fokusere på skolen. Så nu her, hvor vi bare laver eksamensforberedelser, og det ikke er det store undervisning mere, så har jeg tænkt mig at prefilme en hel masse videoer til jer. Og det er simpelthen bare, fordi I har noget at se, så jeg håber, jeg kan prefilme nogle videoer, sådan at I har noget at se på. Så det skal jeg nok regne med, at der kommer nogle videoer, hvor jeg har prefilmet en hel del. Men det er simpelthen bare for jer sådan, at I ikke skal tro, at jeg bare er gået under jorden, fordi det er jeg ikke, og det er simpelthen fordi, at jeg skal læse eksamener, og jeg er blevet student, og jeg skal til Tyskland, og jeg ved ikke, hvordan det hele det bliver. Men jeg håber da, at jeg kan få filmet nogle videoer, så det hele ikke bliver prefilmet. Det håber jeg virkelig. Men jeg håber, du kunne lide den her video, og du har fået stillet din nysgerrighed, hvad jeg havde brugt op i de sidste 3-4 måneder. Husk at like videoen, hvis du kunne lide den, og så må du have det rigtig godt, indtil vi ses igen i min næste video. Hej!